Forsøg med fordøjelse og stivelse. Formålet i forsøget er at finde ud af, hvordan kulhydrater fordøjelse og hvordan de kommer fra tarmen over i blodbanen. Teorien. I spyttet findes enzymer spyt amylase, der kan spalte stivelse. Derved dannes der hovedsageligt disaccarider, maltose, men også mindre mængder glukose. I forsøget skal denne reaktion undersøges, ligesom det skal undersøges, at stivelse og glukosemolekyler er i stand til at passere en cellemembran, og dermed også, om de kan trænge gennem tarmvæggen og komme ind i blodet. Fremgangsmåden. I forsøget bruger vi en modeltarm. Vi skal desuden arbejde med stofferne stivelse og glukose. Vi må derfor have en måde at påvirke dem på. Stivelse påvises med iod, LN, parentes AG, og omvendt. Når det blandes, dannes der en stærk farve blå forbindelse. Glukose påvirkes med glukosesticks, se vejledning på. Forsøget. Klip et stykke dialyseslange på 10 cm og rulle den og bløde den op i et glas vand ved et nulleret med fingrene. Kan den åbnes. Bind slangen til med tråd i den ene ende og fyld den op med stivelsesopløsning. Bind derefter til den anden ende, så det dannes en sæk. Noter farven i sækken. Noter farven i sækken. Sækken skylles udvendigt med vand og anbringes i et reagensglas, hvor den dækkes af iodopløsning. Hvilken farve er Så er der en forsøgsopstilling her, hvor man kan se, at stivelsen den er inde i modeltarmen og iodopløsningen ude på. Og det samme viser det herovre i forsøg 2, hvor det bare er stivelsen, der er ude i vandet, og iodopløsningen er inde i modeltarmen. Forsøg 2. Forsøget udføres på samme måde som forsøget, men nu fyldes dialyseslangen med iodopløsning og reagensglas med stivelse, som jeg forklarede lige før på dette billede. Forsøg 3. En dialyseslange fyldes med glukoseopløsning, bindes til skylles og anbringes i et reagensglas med postvand. Efter noget tid tages slangen op af vasken i reagensglasset undersøges med glukosesticks. Er det positiv reaktion af glukose? Skyld munden i postevand opsamle derefter ca. 5 ml spyt i den lille bagesæk. Tilsæt samme rumfang postevand og derefter 10 ml stivelsesopløsning. Rør med en spatel og fylde blandingen i dialyseslangen som bindes til. Sækken skylles og anbringes i et reagensglas med et postevand. Reagensglasset hensættes til næste biologitime. Tæsk sækken op i reagensglasset og tøm indholdet ud af i et andet reagensglas. Begge reagensglas undersøges for glukose med glukosesticks. Begge glas undersøges nu med stivelse og tilsættes nogle dråber i iodopløsning. Så har jeg taget et billede af forsøg 1 og 2, hvor man så kan se, at tarmen ligger nede i, nede i væsken, og det er fra starten af forsøget det her. Og her er et billede af forsøg 3 og 4. Og så har jeg nogle resultater her, hvor i forsøget man putter glukosestikken ind. Stivelsen kan ikke komme ud, fordi det er en polysaccharid. Og så forsøg 3, der glukosestikken bliver grøn. Og forsøg 4, i væsken udenom var der ingen reaktion i hverken på glukosestikken eller JKK eller glukosestik. I tarmen var der en minimal reaktion af glukose. Så har vi nogle farver på væsken efter forsøget. Glukose i tarmen det er jo grøn plus, stivelse er gul, og væsken i glukose er gul, og stivelsen væsken er gul. Diskussion. Hvad har bevirket farveændring i forsøg 1 og 2? Hvordan kan resultaterne forklares? Hvad kan meningen med at lave 2 forsøg i stedet for at nøjes med forsøg 1 og 2? Vi kan se i forsøget at leve op til vores hypotese, da vi ser en reaktion ud fra dialyseslangen. Derfor kan vi antage, at vores hypotese angår stivelse, gennemtrækning, evne af en membranpasser. Hvad kan man slutte ud fra forsøg 3? Vi kan slutte, at glukosen har bevæget sig igennem membranen. På vores BH-papir kan man se, at vores første opgave forsøget også er reageret på glukose. Men ved at lade forsøget stå, glukose får længe tid til at trænge igennem.
det er ikke også sammenhæng, vi ser i kroppen, når vi spiser sukker på, så får vi jo ikke energi lige med det samme. Kroppen skal bruge noget tid på at bearbejde glukosen ud i kroppen. Hvis man har spist usundt mad, kan man mange sukker, disakkarider eller monosakkarider, så vil man få energi hurtigere, fordi det er lettere ved at komme igennem membranen. Hvordan kan resultatforsøg 4 forklare svar til det forventede? Prøvende svar på forsøg 4 kan forklares i det af vores teori omkring nedbrydning af stivelse via blandt andet spytanalyse. Enzymerne i vores spyt nedbryder de polysakkarider, stivelsen er lavet af, og nedbryder dem til maltose og derefter til glukose, som er monosakkarid. Det handler om enzymerne klipper de bindinger over, som stivelsen er lavet af, så det bliver enkelte monosakkarider i for eksempel glukosen. Hvilken fejlkilder er der i forsøget? Der kan være prøve vores spor på væske uden for posen, eller omvendt, det betyder, at vi har fået reaktion, som ikke passer på vores teori. Der kan også være sket det, at der er gået hul på posen for eksempel, eller at det for eksempel har fået lov til at stå for længe, og der er sket for mange reaktioner, siden vi sidst har kigget. Hvis stivelsesnedbrydning i tarmen dannes som nævnt mest maltose, hvad sker der med dette? Hvad sker der med dette disakkarid? Det disakkarid begynder at ryge ud i kroppen, når stivelsen begynder at nedbryde til maltose og derefter til glukose. Når kæderne er små, kan de genopbygge membranen i tarmen og derefter ryge ud i vores celler. Og så har vi en konklusion. Vi kan konkludere, at stivelsen ikke kan bryde igennem tarmvæggen alene. Dog kan vi konkludere, at glukose kan bryde igennem tarmvæggen. Enzymerne har stor betydning for den alt afhængige af nedbrydning af polysakkarider.